Her forleden dag tog jeg afsted til det fjerne land. Ingen vidste rigtigt, hvor det var. Et gammelt korn guidede mig vej til det store bjerg. Desværre viste det sig, jeg havde glemt mine handsker, det var meget, meget koldt i Lapland. Meget, meget vildt. Ja, det var så. En ule befandt sig pludselig foran mig. Jeg havde gået et par hundrede meter. I ulen boede der en vild lapplandsmand. Han var stor, så stor som indianer. Han spurgte mig, hvad laver du her? Det er mit land, du befinder dig. Jeg fandt mig i Lapland. Lapland, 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 Lapland. Han slog mig i hovedet med sin utrolige kølle. Det gjorde ondt, så ondt som bare i næ. Ej, hvad fanden laver du, Henrik? Du kan ikke stå og syre og finde noget pisse af, mand. Jeg fandt mig i Lapland. Lapland. Det var i Lapland. Det var i Lapland. En, to.